Borgerkrigen, som startede fra 1131 og varede helt indtil 1157, det var jo en krigsperiode, som var spækket af egentlig en del modbydeligheder. Og det hele startede i 1131 med Knud Lavards død. Ja, Knud Lavard. Knud Lavard, han var den her ekscentriske hertug, som bestyrede Slesvig mellem 1115 til 1131, hvor han dør. Han var valgt af den danske tidligere konge, kong Niels, til at være præfekt af Slesvig, hvilket betød, at han fik et stor magt i forhold til Slesvig. Han var krigsherre. Han blev gjort til krigsherre. Han havde magten over den sydlige hær. Han var søn af Erik Ejegod og Bodil, dronningen Bodil. Og han er også far til den senere store konge, Valdemar den Store. Men det var mordet, eller det var døden, altså drabet på fyren her, som udgjorde borgerkrigen i 1131. Det var faktisk startskuddet på selve borgerkrigen. Fordi efter det her, der opstod der krig. Så var folk sure. Og det er jo faktisk det her mord, som foregår i 1131 på Knud Lavard, som starter hele den her borgerkrig. Og det gør den, fordi at hans bror, Erik Emune, han vil have magten nu, hvor hans bror er død. Men det vil kong Niels også. Derfor så udbryder der altså en krig om magten. Der sker et drab på kong Niels i 1134, hvilket betyder, at Erik Emune kommer til magten. Han bliver Danmarks konge i 1134, og han er faktisk konge i lang tid. Det vil sige, han er en tyrannisk konge, eller det er han i hvert fald omtalt i flere historiebøger som værende. Han er hård over for sine modstandere, og der hersker stadig tvivl om han egentlig var ærefuld, eller om han bare var en simpel tyran. Men i hvert fald, Erik Emune dør så i 1137. Erik Emunes død var rigtig tragisk. Han blev myrdet under et møde. Han blev spiddet og overlevede ikke. Efterfølgende her, der var det hans nevø, Erik Lam, der overtog tronen og havde 9 rigtig stille og rolige regeringsår. Men i 1146, der trak han sig tilbage, og der var der en ny, der skulle på tronen. Og Knud Magnusson ville gerne være konge, og Svend Eriksen, som er Erik Emunes søn, ville også gerne have tronen. Den blev opdelt lige så, at Knud Magnusson, han fik Jylland, og Svend Eriksen, han fik Sjælland og Skåne. Når et land på den måde er blevet delt op i to, med simpelthen 2 forskellige magtbesiddere, så er der rimelig meget lagt op til en masse uenigheder. En masse folkene var splittet. De havde en konge for Jylland og en helt anden konge for Sjælland. Så det var simpelthen her, at krigen den blussede rigtig op for alvor. Efterhånden begyndte Knud Lavards søn, Valdemar, senere Valdemar den Store, at blande sig i kampen. Og efter et blodgilde i Roskilde, som kostede Knud Magnusson livet, og slaget ved Grædehede, som kostede Svend livet, fremstod Valdemar i 1157 som borgerkrigens sejrherre og hermed konge. Jeg er i hvert fald blevet en del klogere på borgerkrigen og har fået en hel masse interessante svar. Så det var også det. Husk at se med næste gang, hvor vi har atomfysik, og det kan jeg love jer for, at det også bliver vigtig viden, ligesom det her var. Ha' det godt.